startet, der har vi Mowgli, og hans problem, eller deres udfordring, er med rytteren, at hun er blevet bange for ham, fordi han sparker ud, når der er andre heste, og han bliver for stærk i hånden, og så bliver han pissearig, når han bliver korrigeret. Og jeg har så fortalt søde Caro, at det gør han, fordi at han er skæv. Han fremfører højre forben og skulder, og bærer så diagonalt ned til det venstre bagben, og det kan hun godt genkende, at hun kan ikke bøje ham til højre. Det siger sig selv, når han er venstre drejet. Og at han på grund af overbid, det havde hun også fået at vide af kiropraktoren, laver låsninger i nakken. Så det er også bedt hende om at få styr på, for når han låser i nakken, så vil han prøve at vriste sig fri af tøjlen, og så bliver han stærk i hånden på hende. Og så bliver hun bange, fordi hun føler, at han løber fra hende. Så Pers træneropgave er at få ligestillet den her hest. Så prøver du på næste lang tid ikke at gøre det der. Ikke at gøre det, ja. Og vi skal have den højre skulder tilbage på Mowgli. Så vi får ligestillet ham til at starte med, så han ikke siger nej tak i træningen. Og så har vi balladen. Og det der er problemet normalt er, at han siger nej tak, når hun går for skridt til trav eller for trav til galop. Ja. Kommer du frem med trav, bare fokus på, du er i din fokus, og du er med din aksel. Akslerne, den allermest hørbare, så flot. Bare tropper på lidt, og så, du skal ikke ligesom bakke over for det, bare tropper på, så bokke med højre aksel, og så, og gerne, du kigger over hjørnet, så gør jeg spor. Fokus på akslen. Præcis. Ikke komplicerer det selv heller. Ja. Og det er jo fordi, at hun er skidebange ud for sin egen hest, når han skal skifte for travtrælop. Ja, bestemt. Ja, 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 ja. Du kan stille så meget, bare hold kontakten på venstre. Ja. Ja, du har blå, og du har en blå kontakt på venstre tyglen, når du svinger. Ja. Og jeg kigger også efter på skuldrene, Per, ja. Og jeg dykker ned på skuldrene. Ja, kom. Bare fortsæt, ja. Her skal vi gøre på balance. Det er det stille til. Bare er du bare sikker på. Ja. Mykke berøm. Vinkel op. Bare tænk det med gungbrækkerne, va? Så ligesom hele hesten kommer i hjemvæg, og ikke er lige på væggen af på bogerne. Bare så, ja. Og han synes, det er sjovt, Carl. Han er fuld af energi. Flot. Ja, bra. Hvad er det, han gør?